Jeg har glædet mig meget til at få lov til at være sammen med jer igen. Det er rigtig hyggeligt at komme til Emmaus i Klaksvik og så møde en række mennesker, som jeg kender fra tidligere gange. Og så ovenikøbet nogen, som ikke engang er fra Klaksvik, men også andre steder fra. Så det jeg glæder mig til. Jeg tror også, der er nogle nye ansigter, som jeg ikke har mødt før. Så det har jeg glædet mig til. Og det er jo en hel Israels dag i dag. Forstået på den måde, at vi har ikke mindre end 4 timer, og vi skal se på 4 emner, som på hver deres måde har noget med Israel at gøre. Vi skal begynde med 2 bibeltimer nu over Romerbrevet, kapitel 9, 10 og 11, som der står i programmet, og som Johan også lige sagde. Og så skal vi i aften se på Jesu genkomst. Hvad skal der egentlig ske der? Hvad kan vi faktisk sige ud fra Bibelen om det? Det er jo så et kæmpe emne, men vi skal lige fokusere på nogle bestemte ting i forbindelse med, hvad der skal ske ved Jesu genkomst. Og så endelig, så skal vi, som Johan også sagde, runde af med at se lidt på, hvad sker der med det jødiske folk i øjeblikket? Rundt om i Europa, og også i Israel. Så velmødt til en lang dag, der kommer til at handle om Israel. Hvordan skal vi som kristne forholde os til Israels folk? Ja, hvis man spørger sådan rundt i kristne forsamlinger, så får man faktisk temmelig forskellige svar tilbage. Og det gælder, hvad enten vi sådan tænker på de store kirkesamfund, katolikker, romersk-katolske og lutherske og pinsemenigheder, og hvad vi nu kan forestille os. Så kommer der forskellige svar tilbage. Det gælder også, hvis vi ser på sådan evangeliske menigheder. Menigheder af mennesker, hvis udgangspunkt er, det der står i Bibelen, det er sandt. Alligevel kommer der forskellige svar på spørgsmålet, hvordan skal vi som kristne faktisk forholde os til det jødiske folk rundt om i verden og i staten Israel. Den absolut vigtigste tekst i Bibelen til at besvare det spørgsmål, det er Romerbrevet kapitel 9-11. Det er der, hvor Paulus selv overvejer det spørgsmål og underviser kristne og siger, sådan, det er det forhold, I skal have til Israel. Så når vi stiller spørgsmålet, hvordan skal vi som kristne forholde os til Israels folk? Jamen så er der jo som altid ved den slags spørgsmål 2 muligheder. Det ene er, at vi sætter os ned sammen og så filosoferer lidt, tænker os lidt, gætter lidt, spekulerer. Hvad kunne vi forestille os? Det er den ene mulighed. Den anden mulighed er, at vi går til Bibelen og spørger. Og det er selvfølgelig for os, der har det udgangspunkt, at Bibelen faktisk taler sandt, langt det bedste. Og det er det, vi skal gøre nu. Vi skal bruge de første af vores 2 timer nu til at arbejde med Romerbrevet 9, 10 og 11. For at stille spørgsmålet, hvad siger Bibelen om vores forhold til Israel? Det betyder ikke, at vi i de 3 kapitler, selvom de er lange, og der står rigtig meget, får svar på alle nuancer af vores spørgsmål. Men hold fast, hvor får vi meget hjælp i de kapitler til at svare på det spørgsmål. Så lad os se på dem, og så bygge vores forhold til det jødiske folk på, hvad Bibelen siger, at vi skal have som forhold til dem. Lad os lige bede sammen, at vi må få lys over de her kapitler nu. Himmelske Far, tak fordi du har lovet at være sammen med os. Altid, når vi er forsamlet i dit navn, og det er vi nu, Herre, så tror vi på, at du er her. Vi tror, Jesus, at du er her. Vi tror, at du er til stede med din hellige ånd. Og nu beder vi dig om, at du endnu en gang vil gøre det under, at du lader din ånd åbne vores hjerter og vores forstand,
vores forstand, Herre, så vi forstår det her. Hvad det er, du siger i Bibelen. Og vores hjerter, så det ikke bare bliver teori for os, men at vi bliver opmuntret i troen, bliver retledt, får dybere indsigt i din mægtige plan, så vi kan tilbede dig. Det beder vi om, Herre, at vi må opleve nu igen. Amen. I den første time, der skal vi se på de første 2 kapitler. Romerbrevet kapitel 9 og 10. Vi skal ikke læse det hele, så bliver timen for lang simpelthen. Men vi skal have et overblik over det hele. Så vi skal lige se på de forskellige afsnit, der er. Noget af det skal vi læse, noget af det giver jeg bare lige nogle hovedpunkter. Så vi får fat i linjen. Hvad er det, der står her? Når kristne har forskellige syn på, hvordan vi skal forholde os til Israels folk, så sker der noget meget underligt. Jeg har bemærket det rigtig, rigtig tit. Tilbage fra dengang, jeg læste teologi ved Københavns Universitet. At når kristne, også nogle af dem, der burde være de rigtig kloge på den her slags spørgsmål, diskuterer Israel. Så dem, der siger, Israel er ikke noget specielt i dag, de henviser ret ofte til nogle vers i Romerbrevet 9 og 10. Og dem, der siger, som jeg selv gør, Israel er stadigvæk Guds folk, de henviser ret ofte til nogle vers i Romerbrevet 11. Og det er jo noget skidt, hvis vi ligesom nøjes med at se på noget af det, Bibelen siger. Og derfor er det fantastisk, at vi har 2 timer nu, så vi kan se på både 9, 10 og 11. Vi skal ikke snyde her. Vi skal tage det hele med, for Gud har virkelig vigtige ting at sige til os i de her kapitler. Så det er derfor, at vi ikke bare hopper hen og starter i kapitel 11. Nej, i eftermiddag, der vil vi ikke snyde. Vi vil have det hele med. Så lad os prøve at se på Romerbrevet 9 og 10 til at indlede. Det handler om Israel og Israels forhold til frelsen. Hvis vi lige skal sådan meget kort lige spole os ind på, hvor vi er henne, så er Romerbrevet jo skrevet sådan hen mod afslutningen af Paulus' 3. missionsrejse. Og det betyder, at Paulus nu i en hel række år har rejst rundt. Første missionsrejse, anden missionsrejse, tredje missionsrejse i Lille Asien, i Grækenland. Og nu er han på vej tilbage til Jerusalem. Rundt om i det mægtige område, der har han oprettet kristne menigheder. Menigheder af mennesker, der kom til tro på, at Jesus virkelig er Messias, frelseren. Der var nogle jøder, og der var en del hedninger, ikke jøder, der var kommet til tro på Jesus. Og på vejen tilbage til Jerusalem, der skriver Paulus så et brev til den kristne menighed i Rom. Han rejste mod Jerusalem, tilbage mod øst, og så sender han det her brev til den menighed, lille nye menighed i Rom, som han kun havde hørt om, og som han aldrig havde besøgt. Som han håbede at komme til at besøge senere. Så det er Romerbrevet. Og baggrunden er altså Paulus' erfaring fra de sidste 3 missionsrejser. At overalt har han prædiket for jøder, og der er nogle jøder, der er kommet til tro på Jesus som Messias, men der er rigtig mange, der har afvist det. Og så har han også prædiket for hedninger. Og de fleste medlemmer i de nye menigheder var faktisk hedninger, der kom til tro på Jesus. Det er baggrunden. Og det rejser jo nogle kæmpe store spørgsmål for Paulus. Hvad nu? Her er Messias kommet, ham som jøderne har længtes efter i århundreder. Og så er han kommet, og de fleste tager ikke imod ham. Det er et mindretal, der tror på ham. I Guds eget folk. Jamen, hvad i alverden betyder det? Hvad så nu med Israels folk?
Er de stadigvæk Guds folk, når flertallet ikke har taget imod Messias? Kan Gud stadigvæk bruge den? Det er de tanker, der rumsterer her ved afslutningen af 3. missionsrejse hos Paulus, og som fyldte så meget for Paulus, at han bruger hele 3 kapitler i det brev, han var i gang med at skrive til menigheden i Rom, om de her spørgsmål. Romerbrevet 9, 10 og 11. Og her stiller Paulus 2 ufattelig vigtige spørgsmål, der har med Israel at gøre. Hvad nu med Israel? Det første spørgsmål, det er, jamen når nu flertallet i Israels folk ikke tror på Jesus som Messias, hvad er så deres forhold til frelsen? Kan de blive frelst uden at tro på Jesus? Hvad er Israels forhold til frelsen, efter at Jesus er kommet? Det er det første spørgsmål. Og det andet spørgsmål, det er, jamen, de er jo Guds udvalgte folk. Det står jo 1000 af gange i Gamle Testamente. Gud kalder dem mit folk, mit ejendomsfolk, mine udvalgte. Gælder det ikke længere nu? Hvad nu med Israels forhold til udvælgelsen? Det er de 2 spørgsmål, Paulus stiller. Israels forhold til frelsen, Israels forhold til udvælgelsen. Og så besvarer han de 2 spørgsmål på den måde, at det første spørgsmål, det tager han op i Romerbrevet 9-10. Hvad er Israels forhold til frelsen? Og det andet spørgsmål, det tager han op i Romerbrevet 11. Hvad er Israels forhold til at være Guds udvalgte folk? Det er derfor, det er vigtigt, at vi har alle 3 kapitler med og ikke snyder lidt på vægten her. Fordi vi har brug for at vide både om Israels forhold til frelsen og Israels forhold til udvælgelsen som Guds folk. Hvis vi som kristne ønsker at forstå Israels folk og hvad forhold vi skal have til den, så er det her, vi skal læse. I de her 3 kapitler. Det er her, vi får svaret. Så lad os gå i gang med Romerbrevet kapitel 9. I de første 8 kapitler, der har Paulus jo gjort rigtig grundigt rede for de sådan helt grundlæggende sandheder i evangeliet. Alle mennesker, jøder og ikke-jøder, er syndere. Ingen kan frelse sig selv. Lige meget hvor meget man anstrenger sig. Det er umuligt, siger Paulus i starten af Romerbrevet. Det betyder, at frelsen er Guds værk alene. Kun gennem det, Gud har gjort i Jesus, kan et menneske blive frelst. Det er de første 8 kapitler af Romerbrevet. Og så går Paulus i gang med at sige, jamen hvad så med Israel? Og så siger han sådan, som der står i de første 5 vers i Romerbrevet kapitel 9. Prøv at høre, hvad Paulus siger. Jeg taler sandt i Kristus. Jeg lyver ikke, og min samvittighed kan i Helligånden bevidne. Har I tænkt over de 3 sætninger der? Det er jo 3 sætninger, der siger det samme. Det er forskellige måder at sige på. Det, jeg siger nu, det er sandt. Men hold fast, hvor Paulus understreger det. Virkelig skærer det ud i pap. Det, der kommer nu, kære kristne i Rom og Klaksvik, det er sandt. Og hvad er det, han så stærkt vil understrege er sandt? Det kommer i det næste vers. At jeg har en stor sorg, der altid piner mit hjerte. Jeg ville ønske, at jeg selv var forbandet og skilt fra Kristus, hvis det kunne hjælpe mine brødre og landsmænd. De er jo israelitter. De har førstefødselsretten og herlighederne og pagterne og loven og tempeltjenesten og løfterne. De har fædrene, og fra dem er Kristus kommet som menneske. Han, som er over alt og alle. Gud være lovet til evig tid. Amen. Altså Paulus han siger sådan set med andre ord, hvis de kunne frelse mine landsmænd, mine medjøder, så er jeg villig til at gå til helvede. Altså det er jo helt vildt.
Jeg tror ikke, vi har andre steder i Bibelen. Måske lige Moses. Han sagde noget, der lignede det lidt. Men så tror jeg ikke, vi har andre i Bibelen, der kan komme så langt. Hvor Guds kærlighed er blevet så stærk i deres hjerter, at de med sandhed kan sige det her. Og Paulus understreger jo lige, at han taler med sandhed. Det er ikke sådan noget, der bare lige kommer til at sige sådan lidt overdrevet. Han understreger virkelig, at det her det er sandt. Her ser vi Guds kærlighed udgydt i et menneskes hjerte i en sjælden grad. For det, Paulus siger her, er jo sandt om Jesus. Det var ham, der valgte at gå ind under Guds straf og forbandelse, for at vi ikke skal blive ramt af det. Israel og os, hver enkelt menneske, elskede han. Paulus behøver ikke at gå fortabt for at redde Israel, for det gjorde Jesus. Vi behøver ikke at gå fortabt, for Jesus bar vores forbandelse, da han hang på korset. Det er Jesu kærlighed, Paulus reflekterer her. Og så siger han om Israels folk. Israels folk, det er jo dem, der har nogle fantastiske fortrin. De har det gamle testamente. De har patriarkerne. Det var dem, Gud sluttede pagt med. De er Guds ejendomsfolk. Og som det største af det hele, og det sidste Paulus nævner, Gud lod Messias, Jesus, føde i det folk. Altså, er der noget folk, der har fået mere fra Gud end dem? De har fået det hele. Bibelen, udvælgelsen, Jesus. De er noget helt særligt. Men nu er Jesus kommet, og flertallet i Israel tror ikke på ham. Hvad så med det folk, der har fået alle de her ting? Ja, så fortsætter Paulus i de næste vers, fra vers 6 til vers 13. Og jeg tror, dem læser vi også lige. Der er nogle ting, der er lidt kompliceret her, men vi skal have fat i hovedlinjen. Men lad os lige prøve at læse det igennem, vers 6 til 13. Dog ikke sådan at forstå, at Guds ord er slået fejl. Det er ikke alle, der kommer fra Israel, der er Israel. Og det er heller ikke alle Abrahams efterkommere, der er hans børn. Det hedder jo, det er efter Isak, dine efterkommere skal have navn. Det betyder, at det ikke er hans kødelige børn, der er Guds børn, men det er de børn, som løftet handler om, der regnes for hans efterkommere. For det var et løfte, han fik. Næste år ved denne tid kommer jeg tilbage, og så har Sara en søn. Men ikke nok med det. Sådan også, da Rebekka skulle have barn med en mand, vores far Isak. Endnu inden de var født, end de havde gjort noget godt eller ondt, blev der, for at Guds beslutning om udvælgelse skulle stå fast, ikke på grund af gerninger, men fordi han selv kalder, sagt til hende, den ældste skal trælle for den yngste, der står skrevet, jeg elskede Jakob, men havde Esau. Hvad er det, Paulus han siger her? Ja, lad os lige få fat i hovedlinjerne. Det her, det kaster virkelig lys ind over vores spørgsmål. Fordi det, Paulus siger her, det er, at Israel er Guds udvalgte folk. Og har fået alle de der ting, han lige har sagt i de foregående vers. Bibelen, patriarkerne, løfterne, forjættelserne, pagterne, Jesus. Det betyder ikke automatisk, at alle israelitter er Guds børn, er frelst. Og for at vise det, henviser Paulus til 2 episoder i det gamle testamente. Altså, nu taler Paulus om, hvordan bliver israelitter, jøder, medlemmer af Israels folk frelst. Og så siger han, lad os lige lave en sammenligning. Hvordan var det nu tilbage i Gamle Testamente? Dengang Abraham og Sara fik sønnen Isak. Hvordan var det nu dengang? Altså, han satser på, at dem i Rom, de har lidt bibelkundskab med her, ikke også? Hvordan var det nu dengang Isak blev født? Jo, der var det jo sådan, at Abraham havde allerede fået et barn tidligere. Ikke med Sara, men med en slavinde. Ismael. Abraham havde altså på det tidspunkt 2 sønner. Men Gamle Testamente kommer og siger, at den
juridiske arving til Abraham i åndelige spørgsmål, i forhold til Gud. Det var kun den ene af dem. Saras søn Isak. For det var ham, der var født som opfyldelse af Guds løfte, af Guds profeti. Så Abraham havde egentlig flere børn. Men det er kun gennem Isak, at det åndelige løfte bliver givet videre. Og så siger Paulus, kan I se det? Abraham har godt nok flere børn, men det betyder ikke, at alle sammen åndeligt set er arvingerne. Og så bruger Paulus det og siger, sådan er det også i Israel i dag. Alle jøder tilhører Israels folk af Abrahams efterkommere. Men åndeligt talt, når vi snakker om frelsen, så er det ikke alle, der har afstamning fra Abraham, der bliver frelst. Det er kun dem, der tror på løftet. Og så bruger han eksempel nummer 2, og det er så Isak og Rebekka. Han bruger lige patriarkerne her og rykker lige en generation frem i patriarkhistorien, ikke også? Isak og Rebekka fik tvillingerne Jakob og Esau. Men der gør Gud det samme. Han siger, at Guds pagt og løfter kun er knyttet til den ene af de børn, nemlig Jakob. Så når vi taler om patriarkerne i dag, så taler vi om Abraham, Isak og ikke andre. Jakob og ikke andre. Og så kommer de 12 stammer, der blev til Israels folk. Så Paulus han siger, kan I se, hvordan det var i Gamle Testament? Det var ikke alle efterkommere, der hørte med i linjen. Sådan er det også i dag. Fordi man er født som efterkommer af Abraham og tilhører Israels folk og er jøde, er man ikke automatisk frelst. Kan I sige, Paulus han taler ikke udenom her. Han går lige ind og rører ved det ømtålige spørgsmål. Bliver alle jøder automatisk frelst? Og så bruger han det Gamle Testamentes patriarkhistorie til at vise, at nej, afstamning alene gør det ikke. For når vi snakker frelse, så kommer det an på tro på Jesus. Det er jo det, han lige har undervist i de første 8 kapitler i Romerbrevet. At når det gælder frelse, er der ingen mennesker, der kan diske op med noget og så sige, Gud, se lige her, jeg er god. Eller jeg har i hvert fald været from. Eller jeg har i hvert fald været frommere end andre mennesker i Klaksvik. Eller jeg stammer i hvert fald fra en god familie. Og Romerbrevet siger, det er intet værd. For frelse kommer an på, hvordan der er i dit eget hjerte, om du tror på Jesus. Der er ikke andre muligheder, for vi mennesker kan ikke frelse os selv. Og nu bruger Paulus så det, han har undervist i de første 8 kapitler på Israel, og siger, det gælder også Israel. I kan selv se det ud fra Gamle Testamente. Og så går Paulus et skridt videre, og der kommer 2 vanskelige afsnit, som ned gennem kirkens historie har været meget omstridt og årsag til store diskussioner. Og da de ikke sådan er afgørende for det, vi skal se på her, så vil vi ikke læse den, fordi så bruger vi tiden på det, i stedet for at holde os til lige hovedlinjen her. Men jeg tager den lige op på skærmen. I Romerbrevet 9, vers 14-18, understreger Paulus endnu en gang, at frelse skyldes ene og alene Guds barmhjertighed. Aldrig egenskaber hos os mennesker. Og så næste afsnit, vers 19-23, der understreger han sådan med en lidt anden vinkel, at frelsen altid skyldes Guds suveræne handlen. Aldrig noget hos os. De her lidt vanskelige afsnit er jo i virkeligheden ekstremt trøstende. Det er et trøstebudskab til alle mennesker, der kæmper med spørgsmålet, kan Gud virkelig elske mig, når jeg er, som jeg er? Så tordner Paulus igennem og siger, om Gud elsker dig eller ikke elsker dig,
Det har intet at gøre med, hvordan du er. Han elsker dig, fordi han er Gud. Fordi du er hans skabning. Og Gud har skaberkærlighed. Det er det eneste, der er baggrund for frelse. Ikke noget, vi kan præstere i os selv. Det er faktisk fantastisk trøstende. Og så kommer Paulus til den første sådan delkonklusion, henne i vers 24. Og her tror jeg lige, vi skal læse lidt igen. Lad os lige prøve at tage tråden op i vers 24. Så siger han, han kaldte også os, ikke kun blandt jøder, men også blandt hedninger, som det hedder hos Hoseas. Jeg vil kalde ikke mit folk for mit folk, og kalde ikke elsket for elsket. Og der, hvor det lød til den, I er ikke mit folk, der skal de kaldes den levende Guds børn. Men om Israel råber Esajas, selvom Israels børn er talrige som havets sand, skal kun en rest frelses, for Herren har besluttet at gøre regnskabet op på jorden. Som Esajas også forud har sagt, havde ikke herskers herre levnet os efterkommere, var vi blevet som Sodoma og havde lignet Gomorra. I det foregående der har Paulus slået fast, at ingen bliver frelst på grund af afstamning. Det er ikke nok at have troende forældre. Det er ikke engang nok at være født som jøde. For frelsen skyldes alene Guds indgriben. Og på den måde, eller på den baggrund, drager han så de her to konsekvenser. Jamen hvis det ikke har noget med afstamning at gøre, så er frelsen jo åben også for hedninger. Så kan hvem som helst blive frelst, som det hedder i en gammel sang. Hvem som helst kan blive frelst, for det kommer an på Gud, og ikke på vores afstamning eller gode gerninger. Frelsen er åben for alle, der modtager Jesus. Så frelsen er også åben for hedninger. Det er Paulus' konklusion her. Dem, der ikke før hørte til Guds folk, de kan blive frelst. Og det er jo grunden til, at alle os, danskere, færinger, nordmænd og hvad vi er, har grund til at glæde os. Det er åbent for os. Og så kommer den anden konsekvens. Men det betyder jo også, hvis frelsen er ved tro, at så er det kun dem, der tror i Israels folk, der bliver frelst. Ligesom det kun er dem, der tror blandt færinger og danskere og brasilianere, der bliver frelst. Frelse har intet med etnisk tilhørsforhold at gøre. Det har alt med tro på Jesus at gøre. Og tro på Jesus her, det er jo ikke en kvalitet. Det er at råbe til ham om frelse, som vi møder det rigtig mange gange i Nye Testamente, hvor der kommer folk drevet af nød til Jesus og råber, Jesus, hjælp mig! Og så siger Jesus, din tro har frelst dig. Alle, der kommer til Jesus med det råb, tror og bliver frelst. Men det betyder, at det kun er en del af Israel, nemlig dem, der tror, der bliver frelst. Og derfor siger han i vers 30 i kapitel 9 her, hvad skal vi så sige? Det er sådan Paulus' måde at komme med sådan delkonklusionen igen, ikke? Også lige en sammenfatning. Har I fattet, siger han, til, ikke lige til os, men til dem i Rom, ikke også? Har I fået fat i, hvad det her det betyder? Hvad skal vi nu sige? Jo, at hedninger, som ikke stræbte efter retfærdighed, opnåede retfærdighed, men vel at mærke retfærdighed af tro. Israel derimod, som stræbte efter en lov, der kunne føre til retfærdighed, nåede ikke til en sådan lov. Hvorfor ikke? Fordi de ikke søgte den af tro, men som om den kunne fås af gerninger. De stødte an mod anstødstenen, som der står skrevet, se, Sion lægger jeg en anstødsten, en klæbe til at snuble over, den som tror på ham skal ikke blive til skamme. Kan I se? I hele det her kapitel 9, der har Paulus talt om frelse. Hvordan bliver man frelst? Og han har stået fast, der er ingen forskel på jøder og hedninger. For frelse hænger sammen med tro på Jesus. Tror du på Jesus? Det vil sige, råber du til ham om frelse, så er det lige meget, om du er jøde eller hedning. Så er du frelst.
Tror du ikke på Jesus? Det vil sige, mener du faktisk, at du er god nok til at kan klare dig selv? Eller at Gud ikke findes? Eller du bare er ligeglad? Så er der ingen frelse. For frelsen er knyttet til tro på Jesus. Og ovenpå det, så fortsætter Paulus i kapitel 10. Og nu bliver det meget intenst. Prøv at høre, hvad han siger i kapitel 10, de første 3 vers. Brødre, af hele mit hjerte ønsker jeg og beder til Gud om, at de må frelses. For det vidnesbyrd må jeg give dem, at de har nidkærhed for Gud, men uden forstand. De kender jo ikke Guds retfærdighed, men søger at hævde deres egen, og derfor har de ikke underordnet sig under Guds retfærdighed. Der er mange kristne, så ned gennem historien, gennem kirkehistorien, som virkelig har udtrykt hovmod over for det jødiske folk. Der er ikke skygge af hovmod eller foragt eller at se ned på jøder hos Paulus. Der er en dyb, dyb kærlighed. Altså det er jo hårdrejsende, når vi tænker på, at der er kristne, der har forbandet jøder, forfulgt jøder, kaldt dem kristusmordere, hadet jøder, og ovenikøbet ment, at det gjorde de, fordi de var gode kristne. Har de aldrig læst Romerbrevet kapitel 10, de første vers? Paulus brænder af kærlighed til Israels folk. Hvordan kan man så som kristen være antisemit? Og det har der været nogen, der har været. Det er forfærdeligt. Lad os lære af Paulus her. Dyb kærlighed til Israels folk. Når Paulus han fastslår, at der er kun frelse ved tro på Jesus og ikke nogen anden vej, så er det ikke sådan en teori. Paulus er ikke sådan en universitetsprofessor, der laver en teori, og så lægger han den frem, skriver en doktorafhandling, og så kan folk sådan more sig med at sidde og studere det. Det her det er ikke teori. For Paulus, der er det liv. Og det betyder, at når han siger, at der er kun frelse ved tro på Jesus, så berører det hans følelser og fylder ham med en dyb, dyb nød for hans landsmænd, som han elskede. Har vi det sådan med vores landsmænd? Vi tror, at der kun er frelse ved tro på Jesus. Det betyder, at der er folk rundt om os, der er på vej mod fortabelse. Er det bare sådan noget, vi konstaterer, og så lever vi glade og uberørt videre, så har vi ikke forstået det. Det her det er ikke sådan noget, bare et spørgsmål om at have den rette tro. Det er ikke alle, der bliver frelst. Hvis det går op for os, så betyder det noget for vores forhold til vores naboer, vores familiemedlemmer, dem vi færdes iblandt til hverdag. Det er ikke teori. Her er ikke plads til hårde hjerter. Her er plads til at gøre som Paulus, med tårer bede for de mennesker. Med hænderne elske dem. Gør godt imod dem. Det er det rette forhold, hvis man virkelig tror på det, Bibelen siger her. Bed om, at mennesker bliver frelst. Vidne for dem. Vi kan ikke være ligeglade her. Så har vi ikke forstået, hvad det vil sige, at frelsen er knyttet til tro. Paulus han fortsætter så i de næste mange vers 4 til vers 13, med at understrege, at det her, at frelsen er ved tro, det er faktisk slet ikke noget nyt. Det er ikke noget nyt, han kommer med. Det er ikke noget, Paulus har opfundet. Det er der godt nok mange, der siger, at den her form for kristendom, den er opfundet af Paulus. Paulus, han ville godt nok blive mere end almindelig vred, hvis han havde hørt det. For Paulus er det altafgørende at stå fast, at det budskab om, at mennesker bliver frelst ved tro, det står allerede i Gamle Testament. Og det er det, han siger her.
Prøv at se, vi læser bare fra vers 5. Om den retfærdighed, som kommer af loven, skriver Moses, altså det gamle testamente, det menneske, der holder budene, skal leve ved den. Og det har Paulus sagt tidligere i Romerbrevet, det er der ingen, der gør. Der er ingen, der holder budene. Derfor er der ingen, der kan blive retfærdig, blive frelst ved gerninger. Og så siger han, men den retfærdighed, som kommer af tro, siger således, så citerer han igen Gamle Testamente, siger ikke i dit hjerte, hvem vil stige op til himlen, nemlig for at hente Kristus, Messias, ned, eller hvem vil stige ned i afgrunden, nemlig for at hente Kristus, Messias, op fra de døde. Nej, hvad siger den? Ordet er der nær i din mund og i dit hjerte. Og det ord er troens ord, som vi prædiker. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du blive frelst. For med hjertet tror man til retfærdighed, med munden bekender man til frelse. For skriften, igen det gamle testamente, siger, ingen som tror på ham skal blive til skamme. Der er ingen forskel på jøder og grækere. Alle har samme herre, rig nok for alle, som påkalder ham, for enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Her bruger Paulus en hel række skriftsteder fra Gamle Testamente. Vi burde bruge noget længere tid på lige at gå det efter, men jeg er bare lige opmærksom på det her. At Paulus henviser til Gamle Testamente, og så siger han, allerede i det Gamle Testamente er det gjort fuldstændig klart, at frelsen hænger sammen med tro. Dem, der påkalder Herrens navn, dem, der råber til Gud, frels mig, de bliver frelst. Står der allerede i det Gamle Testamente, glæd jer, I der gør det her. Der har det forhold til Gud, for Gamle Testament og Nye Testament er enige. Så er der ingen fordømmelse. Ingen, der har det forhold til Gud, bliver beskæmmet. Og så er det lige meget, hvad du har i dit liv af synd. Altså, ikke lige meget, om du bare lever i det og vil have frihed til det. Men hvis du virkelig af hjertet vender dig til Gud og råber om frelse og tilgivelse, så kan intet hindre det. Når det gælder frelse, er der ingen forskel på jøder og os andre. Jamen, hvordan får man så den tro? Det er det, Paulus siger i vers 14-17. Hvordan skal de påkalde ham, som de ikke er kommet til tro på? Hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Hvordan skal de høre, uden at nogen prædiker? Og hvordan skal nogen prædike, uden at være udsendt? Som der står skrevet, hvor herligt lyder fodtrinene af dem, der bringer godt nyt. Dog var det ikke alle, der adlød budskabet. For Esajas sagde, hvem troede på det, de hørte af os? Troen kommer altså af det, der høres, og det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Paulus laver lige sådan en hel række ned her. Det begynder med, at der er en menighed, som Gud sender til at udsende forkyndere. Forkynderne prædiker evangeliet. Der er nogle mennesker, der hører det. Og det, de hører, skaber troen i deres hjerter. Mennesker kommer til tro. Og så råber de til Gud, påkalder hans navn. Og alle, der påkalder hans navn af hjertet, bliver frelst. Det er sådan, det foregår, siger Paulus. Det er sådan, mennesker bliver frelst. Ikke ved afstamning, ikke ved gerninger. Og det her, det er ens for jøder og ikke jøder. Sådan kommer mennesker til tro. Men det sker ikke automatisk. Det er ikke bare sådan, at man kan sætte sig ned og høre et bånd, en prædiken, eller se den i fjernsynet, og så har man lige hørt sådan det 2 gange om året, så er man automatisk frelst. Det virker ikke på automatik, siger Paulus. Allerede Esajas, 700 år før Jesus sagde, det skal modtages. Det er ikke magi. Det, man hører, skal modtages i tro. Og så er Paulus ved at være fremme ved afslutningen. Vers 18. Men spørger jeg, har de ikke hørt? Og nu tænker han på det jødiske folk. Ved afslutningen af den 3. missionsrejse. Paulus er på vej tilbage til Jerusalem, og nu tænker han på de sidste 10 år, eller hvor lang tid missionsrejserne har varet. Er der ikke jøder, der har hørt evangeliet? Jo, der er rigtig mange jøder, der har hørt. Ikke? Jo vist, deres røster nået ud over hele jorden, deres ord til verdens ende. Men har Israel da ikke forstået, spørger jeg.
Allerede Moses siger, jeg vil ikke deres vrede mod noget, der ikke er et folk, vække jeres trods mod et uforstandigt folk. Og Esajas går så vidt, at han siger, jeg var et finde for dem, der ikke søgte mig. Jeg viste mig for dem, der ikke spurgte efter mig. Men om Israel siger han, dagen lang rakte jeg hænderne ud imod et ulydigt og genstridigt folk. Kan I mærke tårerne? Paulus er dybt berørt her. Rigtig mange i Israel har godt nok hørt evangeliet, men har ikke taget imod det. På det punkt, der ligner Israel Danmark og Færøerne og hele den vestlige verden. Rigtig mange mennesker har hørt evangeliet, men har ikke taget imod det. Det er tragisk, for frelsen er bundet til tro på Jesus. For os og også for Israel. Paulus, i hele de her 2 kapitler, der tager en udgangspunkt i, at frelsen er af tro. Og når det gælder det, er der ingen forskel på jødehedning. I vores folk er det kun dem, der tror på Jesus, der bliver frelst. I Israels folk er det kun dem, der tror på Jesus, der bliver frelst. Hos Gud er der ingen personsanseelse. Han gør ikke forskel på folk, når det gælder frelse. Derfor skal vi have det forhold til Israel, som Paulus havde. Bed for dem. Elske dem. Ligesom vi skal bede for vores egne folk og elske mennesker, så de kan se Jesus. For der er ikke givet os mennesker på jorden noget andet navn, hvor vi kan frelses. Nu har Paulus undervist os om forholdet mellem Israel og frelse. Men der var et andet spørgsmål, som han også virkelig tumlede med på vejen tilbage til Jerusalem. Og det var spørgsmålet, jamen kan de så være Guds folk? Er de ikke længere udvalgt af Gud nu? Det spørgsmål, det tager han op i kapitel 11. Men det kræver, at vi lige tager en lille pause her, inden vi ser på det.